Mange vil mene, at give sine varer væk er en underskudsforretning, men hvis alternativet er, at samme varer ellers var blevet til ingenting. Der er ingen tvivl om, hvis det var, at vi ikke havde det her gode samarbejde, jamen så var maden, det var jo nok blevet smidt ud i sidste ende, fordi der er jo en begrænset holdbarhed på det, så det skal jo videre. Så underskudsforretning, det ved jeg ikke, om man kan sige. Det synes jeg måske ikke. Jeg synes mere, at man skal se det som investering i lokalsamfundet. Det gode samarbejde og investeringen i lokalsamfundet er virkelig noget, der kommer næstehjælperne til gode. Næstehjælperne er en gruppe, som hjælper folk, der er ramt af reformerne eller er økonomisk udfordret og ikke har råd til at sætte mad på bordet selv. Og samarbejdet gør virkelig en stor forskel. Det betyder rigtig, rigtig meget. Så det betyder, at vi kan hjælpe vores næstehjælpere og alle dem, der ikke har råd til det selv. Så det betyder vildt meget, både for os, men også for dem, som ikke kan gå ud og købe de ting i påsken, som vi andre kan. I aftentimerne lige inden påske, når butikken lukker, træder næstehjælperne altså ind ved kølediskene. Så har vi det gode samarbejde med næstehjælperne, som jo så kommer ind i en flok om aftenen. Og dem pakker vi så vi kan dele dem ud til de næstehjælpere, som ikke har så meget at gøre godt med i påsken. Men hvem er det så, der får dette overskudsmad? Vi kender jo vores næstehjælpere, og vi har en Facebook-gruppe, hvor folk er med i. Og der slår vi et opslag op omkring det, og så dem, som er reformramte og har en dårlig økonomi, de kan så gå ind der og skrive sig på. Og vi kender vores næstehjælper så godt, så vi ved godt, hvem af dem det er, som der skal have, og hvem der måske ikke ligefrem er i målgruppen. Det er heller ikke første gang, at næstehjælperne rykker ind efter åbningstid. Det samme skete i julen 2020. Cirka 50 poser, vi fik ud, eller til 50 familier, vi fik uddelt til, for der var vist lidt mere end 50 poser. Så det gik rigtig godt, og folk var glade, og det gav også et ekstra skub til dem i julen, som ikke havde så meget at gøre godt med. Så det gik helt fantastisk. Det er svært at spå om, hvor meget overskydende mad der er tilbage, når butikken lukker. Men så alligevel ikke. Svært at sætte tal på. Men det, som vi i hvert fald lige har committet os til sammen med næstehjælperen, det er, at vi pakker de her 40 poser. Og viser det så, at der er lidt ekstra, jamen så pakker vi nogle ekstra poser. Og så plejer de at have nogle gode kontakter, sådan, så vi kan få uddelt dem også.